Hej, jeg hedder Ditte Young, og jeg står på Ertebjerggård i Høsterkø, må det være, sammen med Maja og Mezzo. Er han ikke skøn? Og det, jeg har en lang samtale kørende. Skide spændende, Maja, ikke? Jo. Og det, jeg skal spørge Mezzo om nu, det er i forhold til helbredsproblematikker, at jeg forstår, at han har pollenallergi. Hvorfor har han det? Hvad har han brug for? Og hvordan er det opstået? Og så videre, så videre. Så nu spørger jeg ham lige. Vi har en samtale kørende her live, mens jeg filmer ham. Hvordan han oplever pollenallergien. Han oplever helt klart, at det kilder af helvedes til, undskyld mit sprog, i næsen. Ja. Det er den første ting, at det generer ham. Og jeg spørger, om det går på bronkier eller ned i lungerne. Nej, det er som om, det bliver siddende meget. Det er meget nasalt, ja, at det foregår, ja, på ham, så man oplever ikke hoste eller åndedrætsbesvær hos ham. Nej, men han kan godt nyse, ikke? Jo. Han slår ud på, nu sagde du selvfølgelig selv, at der var æbleblomster, men han slår også ud på græn, mærker jeg. Okay. Og der er andet. Og det er en del af min sensitivitet, siger han, at jeg har det sådan i mig. Det han oplever, fordi jeg spørger til, om der er noget, der påvirker ham, siden at det opstår inden for det sidste år, Maja, ikke? Ja. Fordi han er sådan en sensitiv prins, som han er, så oplever jeg også, at når omgivelserne bliver stressende, eller han føler sig usikker på sit ego, og det betyder også hans eksistensgrundlag. Altså, må jeg være her, eller må jeg ikke være her? Så oplever jeg også, at det påvirker hans allergi. Ja, det bliver værre. At det bliver værre. Og der vil jeg sige, at det gode råd er, at du i hvert fald som ejer har fat i, men selvfølgelig må du være her. Ja. Lige så meget som alle andre. Ja. Med hele din krop, og med alt, hvad der kommer ud af munden på dig. Og der er det jo også vigtigt, at du som ejer er den gode autoritet, i citationstegn, at du har fat i dit eksistensgrundlag her også. Ja. Altså, og det gælder jo alle steder i storm. Fordi jeg mærker, at det er ikke kun et spørgsmål om pollen om foråret. Det er også noget, der kunne gå hen, hvis der er støv indenfor. Ja. Det er generelt pollen, ja, og støv, og også støvallergi. Og støv. Ja. Okay. Det mærker jeg helt klart. Ja. Jeg spørger, om man har brug for. Kender du til homeopati? Homeopatiske dråber? Jamen, det er jo det, han får nu. Det er også noget, det er sådan noget, der tur, han får, ikke? Perfekt. Og han har også fået noget homeopatisk medicin. Lige nu får han jo antihistaminer, og han får noget næsespray. Jeg føler altså ikke, at næsesprayen gør noget fantastisk for ham. Men det synes jeg heller ikke, den gør. Den virker. Nej, jeg synes ikke rigtigt, den virker. Jeg synes heller ikke rigtigt, den fungerer. Nej, ja, den virker ikke. Nej, den virker ikke. Hvad med de antihistaminer? Han får ret mange. 10 vågner, 10 aften. Altså, det fungerer bedre, vil jeg sige. Men han peger på det der homeopati. Og så kan godt være, at den virker helt latterligt, ikke? Ja. Har du overvejet sakralterapi? Nej, kan man godt have det til helt? Kan man... Ja, det kan man godt. Ja. Hvad med akupunkturen? Hvad siger han til det? Det giver ikke nok, nej, vil jeg sige. Jeg synes, akupunkturen vil være fantastisk til hans venstre forben, som vi har talt om. Eller skulderpartiet på det venstre forben. Men i forhold til allergien, så kræver den altså langt mere. Og det hele nervesystemet, det kræver. Og det er derfor, jeg faktisk tænker på kraniosakralterapien. Ja. Okay. Fordi der kan man gå ind og arbejde med nervesystemet. Ja. Så også. Prøver vi det. Jamen, det har jeg jo selv brugt, og jeg. Er det rigtigt? Ja. Nej, og også brugt det til mine børn. Ja. Ja. Jamen, det er jo fedt, altså. Ja, ja. Så det, så det kan man sagtens få. Nå, det vidste jeg ikke, man kunne få til heste. Jo, fandeme. Ja, men det skal vi da lige få undersøgt. Ja, alright. Jamen, det er rart, hvis vi kunne slippe på den næsespray, for han er rigtig træt af til. Ja, og den virker, og du mærker heller ikke, den virker alligevel. Nej, for altså, den her uge har været rigtig slem for ham, altså. Ja. Alright, ved du hvad, så slukker jeg den her igen. Ja. Jeg håber, I synes, det er sjovt at følge med. Vi ses derude. Hej.